mig rigtig meget til at kunne sige velkommen til den første episode af Cyber Talks, som jo er en serie, som vi i Blackstone One har sat i verden for at gøre både virksomheder og organisationer klogere på, hvordan man ligesom opbygger et stærkt cyberforsvar. Og så vil vi også bare snakke om aktuelle nyheder inden for cybersikkerhed helt generelt. Og i dag, i den allerførste episode, der er jeg super glad for at kunne sige velkommen til dig, lead i Blackstone One, Jan. Og Jan, du om nogen har jo et solidt kendskab til cybertruslen og det her stigende trusselsbillede, vi ser, eller vi desværre jo ser i dag. Og du har også en stærk viden og erfaring med, hvordan organisationer og virksomheder ligesom kan tage hånd om ubudne gæster, der kommer ind i deres IT-systemer og løsninger, hvor man ligesom kan imødegå det her trusselsbillede. Men inden vi tager hul på det, vil du så ikke starte med at lave en kort introduktion til dig selv og hvem du er? Jo, allerførst tak, Mathilde, for at være med her. Jamen, den korte introduktion, som sagt, det er, at jeg har været med i IT, skal man sige, her i Danmark, i IT-sikkerhedsbranchen, igennem siden midt-90'er, hvor jeg var så heldig at domme ind i den her branche som ung mand. Og fik et job i en virksomhed, hvor man var begyndt med at kigge på internet, IT-sikkerhed, firewalls, var nogle nye begreber dengang. Så jeg har været med siden dengang, og sådan ligesom fuld udvikling. Og så sådan det, og så har jeg været igennem forskellige roller, forskellige stillinger. Jeg har stiftet min egen virksomhed på et tidspunkt, der er så ikke så meget med IT-sikkerhed at gøre, hvor jeg både var selvfølgelig administrerende direktør, og så senere blev jeg opkøbt, så økonomidirektør, og der har man så hele risikobilledet inde under huden lidt, for det er typisk også en rolle, der bliver bare taget der, at man ligesom kigger ind i virksomhedens risiko, for at drive den virksomhed og sådan noget, og der kommer man ned og får nogle ben lidt ned i IT-området, hvis det er en vigtig og kritisk del af ens forretning, hvilket det er i dag, for de fleste virksomheder, stor som lille. Og så er jeg så kommet her til Blackstone One her 1. januar sidste år, så knap et år, og blive lidt tændt af den måde og den tilgang og den platform, som der er blevet skabt her i huset tilbage i starten af 2015. Og synes egentlig, det var ret interessant. Kom fra et job i en anden virksomhed, hvor vi gjorde lidt det samme, som var lidt mere globalorienteret. Så ja, det er sådan den korte version af, hvem jeg er og hvad jeg er. Så IT-sikkerhed har været sådan en omdrejningspunkt i hele vejen op igennem karrieren. Ja. Både på den ene og den anden side af skrivebordet. Ja. Og nu er det jo meget i Blackstone One, sårbarhedsscanningsrelateret, som det måske ikke har været tidligere ved dine tidligere jobs. Ja. Hvorfor er det så vigtigt nu, og siden din interesse, du sagde, at du havde også en voldsom interesse for den her platform. Hvorfor er det så vigtigt for virksomheder ligesom at kende til sine sårbarheder? Jamen, det er det jo af flere årsager. Den direkte årsag er jo, at de sårbarheder, man kan finde i sin infrastruktur, jamen det kan være vejen ind, det kan være vejen til, at man bliver ramt tilsigtet, utilsigtet, tilfældigt, ikke tilfældigt, af ting, lige fra at hele ens infrastruktur i Bornholm kan forsvinde overnight, eller blive låst ned overnight. Og så det er jo sådan den direkte ting. Den anden ting, der så er begyndt at komme mere og mere i spil, det er jo, at vi begynder med at møde regulering fra det offentlige, fordi IT og det hele digitalisering er blevet så kritisk igen for alle typer organisation, igen stor og lille. Så nu begynder vi med at møde nogle regulering, som tilsiger faktisk, at lige præcis på det her område, med det at have indblik og forståelse og styr på sårbarhederne og det at arbejde med dem, det bliver simpelthen lovdefineret. Så hvis man ikke har det, og man kommer i en situation, hvor enten nogle personnummer eller noget data omkring personer eller anden måde kommer ud, sker en incident, jamen så har man i hvert fald, står man allerforrest til at få et meget, meget stort bødekrav, bare alene fordi man ikke har styr på tingene. Så er det hele snakken om det, der så er sket jo, som kan have en kæmpe effekt på ens forretning. Og så videre, ikke? Så er der faktisk flere aspekter. Ja, der er flere aspekter. Jeg vil sige, i gamle dage, der var det meget truslen fra hackeren, hvis vi sådan skal gøre det meget populært sagt. I dag er det jo bredt spektrum af, hvorfor at det her er et vigtigt område for styr på, og basalt set er det jo en form for basal hygiejne. Det svarer jo lidt til, at når jeg forlader mit hjem, så tjekker jeg også lige, om vinduerne er lukket på første sal, fordi jeg ikke vil risikere, at det kan regne ind, hvis det bliver regnvejr. Det er en form for skade, der kan ske på mit hus. Hvis jeg ikke husker at låse fordøren, jamen, så er der nogen, der kan bare gå hen og tage den og gå ind i. Og det er lidt det samme med sårbarheder. Altså at få de her ting fjernet og løst og væk, så du har minimeret din risiko for at blive ramt af noget. Det tror jeg sådan er nogenlunde svar på, hvorfor. Ja, overordnet.
Jo, og så er det sidste aspekt også, Mathilde, det er jo, at vi har jo gennem tiden set, at der kommer flere og flere sårbarheder til. Og det leder mig så til det om at sige, jamen, kan jeg leve med bare at få en sårbarhedsscanning en gang om året, for at måske kan vedlægge min revisorrapport, årsrapport. Det kan du ikke længere, fordi der kommer, i 23 bliver der faktisk fundet mere end 26.000 nye sårbarheder i softwareapplikationer, som er brugt gemt. Det er en stigning på 1.500 siden 2022, og hvis vi går helt tilbage til 19, der var der omkring 16-17.000, hvis jeg ikke husker helt galt, antal fundet. Så vi altså ser også en stigende tendens i de sårbarheder, der er fundet, og dermed igen er risikoen jo større for, at man bliver ramt af noget, fordi man bruger nok alt andet i nogle af de systemer, som der er sårbare, bliver fundet sårbarheder i hele tiden. Så hvis man som organisation derude sidder og tænker, jamen vi har fået sårbarhedsscannet vores data en gang, og vi kender vores sårbarheder nu. Hvad siger du så? Så siger jeg, ja, du kendte dem på det tidspunkt, hvor du fik foretaget det her. Det svarer lidt til at tage et billede. Og billedet er selvfølgelig retvisende, lige den dag billedet er taget. Men dagen efter, timen efter, kan der i bund og grund være kommet en ny sårbarhed i nogle af de systemer, man har i brug, som jo så kan være og kan blive brugt. Og det går altså stærkere og stærkere. Dem, der ønsker at misbruge de sårbarheder, bliver fundet, bliver også dygtigere og dygtigere. De bliver også hurtigere og hurtigere til at finde ud af, og de arbejder lige så professionelt, som vi gør på den anden side af plankeværker, om man kan kalde det det. Så de har styr på sådan nogle ting. De ved, de har store kataloger over, hvor er der systemer, der har X platform, og når der så bliver fundet en ny sårbarhed, så ved de med det samme godt, så er det der, vi skal løbe hen for at prøve at se, om vi så kan trænge ind, fordi så har de sikkert den sårbarhed. Ja. Så det er sådan lidt et ræs mod tiden hele tiden. Ja. Sårbarheder i ens IT-infrastruktur, det kan jo godt være en kompleks størrelse. Derfor så tænker jeg også lidt, hvordan er Blackstone One med til, hvordan er platformen med til at kunne, sådan en som mig, til at jeg vil kunne forstå, hvilke sårbarheder jeg har hvis det var min virksomhed. Jamen altså det, jeg synes, vi har formået i Blackstone One, og vores stærke team gennem tiden har formået at skabe, det er i bund og grund en platform, hvor vi løbende selvfølgelig scanner for at finde de sårbarheder, der måtte være. Det er sådan en første øvelse. Det næste er, når vi så finder nogle sårbarheder, så kan vi faktisk egentlig forklare dem i et sprog, som menig IT-person, der arbejder med IT i dag, forstår, hvad er problemet, hvordan skal det løses, og så videre. Efter sommer sidste år, adderede vi faktisk også en AI-assistent dertil, som så også kan hjælpe igen med at uddybe det her, fordi oftest har det været noget, når man har fundet en sårbarhed, det har man fået oplyst, og så får man også lidt at vide om, hvad det er, og hvad konsekvenserne er, og også meget overordnet, hvad man skal gøre ved det. Men nogle gange kan du sidde i en situation, hvor du ikke kan gøre det, der bliver foreslået. For eksempel opdatere til innovation, fordi det kræver et servicevindue, det kræver, at du så skal have det her system lagt ned, eller taget ud af produktion, opdateret og i produktion igen. Det er godt ske, det ikke kan lade sig gøre. Det kan også være, at du har et gammelt platform, du ikke bare kan udskifte. Et godt eksempel, sygehusene har nogle store scannere, MR-scannere så hvis vi får en bestemt sygdom ud ved den. Det er altså millioninvesteringer, og vi snakker ikke bare 1 cifre million, det er 2 millioner. Så de kan jo ikke bare skifte sådan et system, fordi det tilfældigvis kører på et operativsystem, der måske har fundet noget sårbarhed. Så de er nødt til at finde andre veje og værne omkring det og skærme dem for de ting, der er. Det kan vi så med den her assistent, hvis man sidder i for eksempel i situationen om, og okay, jeg kan simpelthen ikke gøre, jeg kan ikke opdatere. Men så kan man gå ind og spørge, er der andre ting, jeg kan gøre for at sikre mig bedst muligt i en anden given tidsperiode, eller i godsøjne fremadrettet? Og det kan jeg svare på. Så på den måde har vi bragt niveauet af det du skal vide, den kompetence, sikkerhedsmæssige kompetence, der skal til bordet for at arbejde og fjerne de her sårbarheder ned til et niveau, så jeg vil mene, de fleste IT-folk, der arbejder med IT i en organisation, vil forstå, hvad de skal gøre, og hvordan de skal gøre, og hvordan de skal prioritere. Det er også en anden vigtig opgave. Præcis, det var nemlig det, jeg skulle til at spørge om. Hvordan ved man så også, hvad man skal prioritere, hvis man har fundet x antal sårbarheder? Okay, hvor starter vi, og hvor slutter vi, hvis man er ret ny på det område? Ja, og det er selvfølgelig en vigtig opgave, fordi der er jo ikke nogen organisationer, hvor vi bare har uanede ressourcer til rådighed, hverken privat eller offentligt. Vi har typisk det modsatte. Så det er jo en vigtig opgave at sige, hvor skal jeg starte hen på den her opgave her, der står foran mig. Fordi ja, når vi scanner for vores kunder, kommer der jo i princippet en lang liste af forskellige sårbarheder frem. Og der er opgaven selvfølgelig at sige, okay, hvad er mest kritisk for mig og vores forretning? Og har man i princippet 2
ensartet server, lad os bare sige 2 Windows-server. De har den samme sårbarhed, men den ene er så kritisk for min virksomhed, så hvis den ikke fungerer, eller den er eksponeret måske meget mere ud mod internettet, jamen så er det der, jeg skal starte. Så det er jo sådan en prioritering, man skal ind i, og der findes nogle værktøjer i vores platform, der kan hjælpe med den prioritering, men det er også en viden, man skal have omkring sin egen infrastruktur. Hvad er kritisk, hvad er ikke kritisk i vores infrastruktur for os? Og det er jo selvfølgelig en øvelse, man skal ind og have gjort. Og det kan man så i vores system gå ind og tagge for eksempel de forskellige ressourcer, assets, hvis vi, som er det mere retvisende navn. Sige, den her er kritisk, den her er mindre kritisk. Så hvis jeg står med den samme sårbarhed på de 2 maskiner, jamen så kan jeg prioritere, eller mine medarbejdere i drift eller lignende ved, okay, det er den her, den er tagget med, den er kritisk, så det er der, jeg skal starte, og så efterfølgende prioritere den næste. Så øvelsen er at få det arbejde med det her, og det kan vi ligesom hjælpe med, eller platformen kan hjælpe vores kunder med den øvelse. Ja, tage en i hånden. Ja. Og nu hvor vi snakker selve platformen, så ved jeg, at der er et nyt design på vej. Hvorfor har man valgt at lave et nyt design, og hvad er det nye ved designen? Ja, man kan jo sige, at hvis jeg sådan skal sige det lidt i H.C. Andersen, så er det måske sådan lidt den her grimme ælling, der har vokset så stor og smuk. Og vi i Blackstone One har haft en rigtig god succes, eller fået en god markedsposition opbygget igennem de sidste 3-4 år, 4 år er det, i Danmark, men vi vil gerne videre. Så en af årsagen til, at vi har kigget ind i vores platform, det er selvfølgelig for at gøre den endnu mere intuitiv for brugerne at bruge, at det er nogle nye vinkler på de her data, som vi jo samler op, eller kunderne ligesom kan samle op omkring deres egen infrastruktur, vise dem på andre måder, der kan give tilføre mere værdi i forskellige situationer. Den anden er, at vi også ser, at der er nogle områder, hvor vi kan se, at vi kan addere mere værdi ved at komme ind med yderligere informationer. Og derfor er vi nødt til at få designet vores version, så den garanterer mere end i både en service, altså vulnerability management, vi kan addere nogle nye services. Og der kommer vi med nogle lancerer her i det kommende forår af nye services, der kan addere til det risikobillede, kunderne de står overfor, og hvor de så kan gøre nogle tiltag. Ikke? Så hovedårsagen, det er egentlig det er jo en platform, der er jo både startet med at blive bygget på i 2005. Nu trækker den så til en revitalisering eller noget opdatering. Og så er det igen, vi kan gå med at facilitere flere områder, der er relevant for kunderne at få indsigt i og forståelse for, og kan arbejde med i et og samme sted, fordi det er relateret til hinanden. Så hvis man er vant til at arbejde i det gamle design, eller kender til det gamle design, så er det meget lige til. Det er bare lidt det nye design. Ja, det er det. Sådan lidt sat sådan lidt måske meget på højkant, så er det basalt set, i stedet for at vi har noget navigationsbar oppe i toppen, hvor man kan gøre de forskellige facetter, dykke ned i de forskellige data, alt efter hvilket billede man vil have frem, eller hvad man kigger på. Jamen så har vi lavet en venstrestillet bar, som også er meget kendt i dag for mange design, layouts i systemer, hvor vi så har egentlig gjort det. Så er man bekendt og familiær og arbejder med vores eksisterende platform, så vil det ikke være en kæmpe revolution, det vi gør. Jeg håber, at det vil bidrage til, at man kan få nogle nye indsigter og ny forståelse og gjort mere intuitivt at arbejde med, end det er i dag. Jeg synes ellers, teamet har gjort en rigtig flot indsats indtil nu. Nu giver det lige og stor respekt for vores udviklingsteam her i huset, for det en ekstra tand, eller ekstra tand i forhold til at give kunderne en endnu bedre oplevelse og en endnu bedre indsigt og arbejde endnu nemmere med tingene. Ja, det giver super god mening. Jeg kommer til at tænke på, når vi snakker om den her platform, hvem har så adgang til den information, der ligger? For det er jo meget, det er jo sårbarheder, og det er jo også sårbare ting, der ligger derinde af informationer. Så hvem kan se, og også i organisationen, kan hele organisationen, hvis jeg har valgt at benytte mig af sårbarhedsscanninger af Blackstone One, jamen er det så alle medarbejdere i organisationen, der har adgang? Nej, det er det ikke. Der er selvfølgelig nogen, der kan forvalte en form for administratorrolle i vores system, og det vil sige, at de kan oprette de brugere, de ønsker, der skal have adgang til at se de data, der bliver skabt, som jo selvfølgelig er relevant at kigge og forholde sig og arbejde med. Og der kan vi så i vores platform styre, så vi kan give brugere forskellige rettigheder, både om de kan se det hele, og om de har ret til at oprette nye brugere osv. Så der har vi sådan noget styring på det. Det vi ser blandt kunderne, der bliver brugt meget, det er også, at vi har en tagging-funktion, så det vil sige, at jeg kan bruge noget skab til et bestemt asset. Det må du for eksempel kigge på, Mathilde, fordi det har du som systemejer et ansvar for at holde ved lignende, og det kan jeg så tagge, og så kan jeg lave under din brugerprofil i vores system og sige, at du må kun se det, der er tagget med Mathilde-taggen. Jeg har så nogle andre rettigheder, jeg kan måske se det hele, eller jeg kan også være begrænset, fordi dem, der sidder og administrerer platformen, giver mig nogle rettigheder. Så på den måde kan vi uddele ansvar
Fordi en stor opgave omkring hele det her med at finde sårbarheder, er jo ikke, jo det er at finde dem, men den næste opgave er at få det formidlet ud til de systemejere, eller den driftorganisation, der egentlig skal forvalte opgaven med at få fikset det problem, der må være fundet. Og det er der, hvor jeg ser, at mange organisationer har strugglet tidligere, og måske også gør det for den sags skyld i dag, med at få den information ud til rette person, med rette kundskab, med rette viden, til at løse opgaven inden for en horisont, alt efter hvor kritisk det er. Ikke? Og der mener jeg, at vores platform virkelig giver en rigtig god støtte i at formidle de her ting ud i organisationen. Og det er egentlig værd så, om det er opad i organisationen, eller den her organisation. Så ja. AI-assisten igen bidrager også. Vi ser organisationer, der er mere globalt orienteret, der har driftfunktioner i andre lande. Jamen det at kan tage en sårbarhed, og måske det stedet få den formidlet i, hvad skal vi sige, modersprog til vedkommende, der skal sidde og løse det i en anden ende. Hvis man er lidt rusten i engelsk eller lignende, jamen så kan det give en hurtig gevinst ved, at man forstår hurtigere og med det samme opgaven, og der kan ikke måske opstå de samme misforståelser, som hvis det er engelsk, og den ene eller anden ende er lidt rusten i det, ikke? Så kræver det heller ikke, at man skal have en voldsomt rekrutterende IT-teknisk kyndig person, som skal varetage ligesom sårbarhederne i platformen? Nej, det gør det ikke, og det er også det, vi kan se på de kunder, som er rigtig, rigtig glade for vores platform. Jeg var ude til en seance med nogle af vores kunder inden for det offentlige område, hvor en af dem sagde direkte, det der var så dejligt for ham og hans team, det var, at, som han selv sagde mig ord, vi er jo bare nogle almindelige IT-medarbejdere uden den store, dybe tekniske indsigt og forståelse nødvendigvis for IT-sikkerhedsdel, eller IT-sikkerhed, som jo er meget bredt spekter. Du skal have rigtig meget viden, hvis du skal vide alt om alt, og det kan ikke lade sig gøre. Så nej, og man kan sige, det er også mange organisationer, der står over for den udfordring, det er, at medmindre du er en stor organisation med masser af ressourcer til at kan hyre de rigtige mennesker og fastholde de rigtige mennesker med den her dybe viden, så er det jo lidt enestegt. Og det er der, hvor jeg kan se, at værdien i vores platform kommer virkelig til udtryk, det er, at du med basal IT-medarbejders viden kan agere og arbejde med det her. Så svaret er, nej, du behøver sikkert have en dyb IT-sikkerhedsmæssig baggrund. Okay. Det er jo egentlig ret interessant at vide for nogle ting, der er. Hvis man nu står derude og er i en virksomhed eller en organisation, og man gerne vil starte op fra scratch med at arbejde med sin IT-sikkerhed, hvilke råd vil du så give, hvis man vil starte op? Jamen, man kan sige, et råd er jo nok egentlig lidt frækt sagt, måske for lidt i bund og grund at sige her, fordi det er jo meget kommer meget an på den situation, som en virksomhed måtte, eller en organisation måtte stå i. De kompetencer, der er til rådighed internt i organisationen. Men hvis jeg sådan skal sætte det på, under den forudsætning, vi siger, at vi står her i en virksomhed, vi ved ikke rigtig ret meget om det her, og vi ved egentlig helt ikke, hvordan skal vi få taget hul på det her, så er jo min helt klare anbefaling ved at gå ud og teame op med nogen, der har en kompetence for det her. Og det kan for eksempel være nogen som vores søsterselskab, altså Institut for Cyberrisk, hvor man arbejder med det her blandt andet. Det er jo at hjælpe virksomheder fra, hvor de nu befinde sig, kompetencemæssigt, sikkerhedsmæssigt, og så få lukket et gab til der, hvor de så ønsker at komme hen. Og det er en proces, og det er i bund og grund en ongoing proces, fordi når de så kommer derhen, så lyver man om, så ikke man skal videre igen, fordi så er der sket noget nyt i verden, eller i ens egen organisation, og så videre. Så min klare anbefaling vil være, og min klare råd vil være, at gå ud og team op med nogen, der har kompetencer til at hjælpe dig i gang. Og så kan du få et billede af, hvor galt står det til, hvor skal jeg starte, hvor skal jeg arbejde mig hen af, og hvilke kompetencer skal jeg måske have opbygget, eller have tiltrukket, eller samarbejde med for at komme i mål. Så igen, mit bud er, eller mit anfærd er, gå ud og team op med nogen, der ved, hvad de har med at gøre. Ja. Det lyder godt. Jamen, Jan, jeg vil sige tusind tak, fordi du har gjort os lidt klogere på IT-sikkerhed og sårbarhedsscanninger. Jeg ved, det er der er langt ned til bunden, hvis man skal grave dybt og få det hele med. Men det her, det var ligesom overfladen af det. Helt sikkert. Og det er ikke bare noget, man gør én gang. Det er noget, man kommer til at skal arbejde med i al fremtid. Og sådan er det. Men tak fordi, at jeg fik lov til at være med. Det er mig, der takker.